Ja, det er fantastisk. Jeg ved, at der blev arbejdet lang tid på at få den her festival op at stå. Jeg tror på, at den har et kæmpe potentiale, så det er dejligt at være her og se, at den er her. Og folk, de er kommet fra indland og fra udland for at være med her i Odense. Der er jo altid potentiale, når man tager de bedste idéer fra hele Danmark og fra hele verden og samler dem et sted for at se, hvordan kan vi skabe kvalitet i krydsfeltet mellem tech og medier. Og begge brancher er faktisk steder, hvor Odense er rigtig stærkt repræsenteret i forvejen. Og det er også derfor, at vi som kommune er med i det her samarbejde. Det er fordi, vi tror på, at vi kan skabe endnu mere for både medierne og for techindustrien med udgangspunkt i Odense.